Zumba-musik i dag. Er det? Hvordan gør man til zumba? Der er en på banen, der viser. Det er okay. Thank you.
Ja, så skal vi lige høre om FC Nordamerikanerne, om de har mulighed for at spille nu. De skal jo egentlig først spille efter F5'erne og Dream Team, som spiller inde på bane 5. Men bane 4 er ledig, så hvis FC Nordamerikanerne de er klar, så lad os få afviklet den kamp. Altså FC Nord mod Amerikanerne på bane 4. Yeah.